På det sted ved Trekantsområdet, det ligger ud til motorvej. Folk kører forbi i 110 i timen, og marken er kolossalt stor. Den er måske 300 meter dyb og så 800 meter lang. Når man kører forbi på motorvejen, så har du maks 3 sekunder til at kunne se værket. Det vil sige, at det skal kunne tale ved en split sekunds møde med det. Og samtidig skal det også have kraft nok til, at man kan gense det igen og igen. Og dem, der kører på motorvejen, de kører som regel frem og tilbage 5 dage i ugen, år ud over en. Så det skal ligesom have et overskud visuelt, formelt. Det skal ikke være en one-liner. Samtidig er der også et forhold omkring dag og nat, som jeg var interesseret i. Hvis værket skulle fungere optimalt, så er det ærgerligt, hvis det kun var fungerende i dagtimerne. Så jeg har arbejdet med belysning og bemaling af de her strukturer, de her objekter, og også tilføjet nogle hængende lys, som nærmest illuderer de kabler og ledninger, som forbinder masterne. Udover det var jeg optaget af, hvilken type fortælling, hvad er det for en type symbolværdi, der ligger i det her. Og ildsjælene pegede meget på den her sammenhængskraft, eller ønsker om det samme i forhold til trekantsområdet. De tre store kommuner plus tre mindre kommuner var sluttet sammen i bestræbelsen om at få noget, der kunne symbolisere deres samarbejde eller kommende samarbejde. Og der tænkte jeg også på, hvad er det egentlig, en højspændingsmast symboliserer? Jamen, den symboliserer selvfølgelig virksomheden, den symboliserer transport af energi eller forbindelse mellem forskellige områder. Og på den måde virkede det som en forholdsvis logisk måde at arbejde med symbolet på. Det var også et ønske om at pege på en fortid, en nutid og en fremtid, fordi fortiden ligger jo i masterne, som sådan. Nutiden er afvikling af master, for kablerne ned under jorden, og fremtiden er ingen master. Så hvis jeg kunne sådan få den her treklang af tid ind i projektet, så kunne man også sige, at lige præcis der, hvor de ligger og hælder, og de er på vej ned, kablerne i jorden osv., så er det med til at sådan understrege lige præcis vores tid. Og om nogle år, så er det ikke flere master rundt om i landet. Så jeg har ønsket min ambition har været at lave noget, der er aktuelt, men samtidig noget, der peger den ene retning historisk tilbage og frem.